Alanya Calesi vandring er vi på. Den traditionelle, startende med den lille café, hvor vi kan kigge ud over hele verden. Og der er kommet en fin vej derned til. Man kan ikke sige, det er dyrt. Man vil meget gerne sælge noget. Ja, de er billige. De er ikke så store. Det var 30 kroner. Det er så disse, man overhovedet kan få øje på. Det er, hvor vi kommer fra, men det er også langt væk. Men her kan vi godt få øje på noget. Det er hyggeligt her. Som sædvanligt. I den lille oase. Der er sådan en herlig duft af fyrretræ, som ikke kan komme med på videoen. Øv. Sommer duft af fyrretræ. Der er sket udvidelse af territoriet her. Nej, se. Hvor det ene og det andet. Man kan se helt til bostaverne, kan du huske det? Alanya, vi var nede og spise for nogle år siden. Og sne på toppen. Nej, hvor fint. Det er rigtig flot med skilte og muligt. Desværre er det mest på tyrkisk. Det virker sådan lidt ikke så vindigt. Og for turister, kan man sige. Det skulle være et billede af Sultan Aladdin. Så hvis jeg kan læse teksten her. Det er jo imponerende flisarbejde her. Og prøv lige at se her. Og så se lige Elisabeths kjole der. Den matcher fuldstændig, hvor ser det godt ud. Her står, at Aladdin døde af forgiftet ravnekød, lige før han skulle kæmpe mod mongolerne, der så endte med at overtage hele Moravien. Det var så slut på den søde tid for Alanya Calesi. En flot model af borgen. Og her er filmforvisningslokale. Det er sgu godt lavet altså. I fuld af beundring. Kirken har vi der til venstre. Og det er så de gamle herligheder. En flot udsigt over det hele. Der er stadigvæk en exceptionel udsigt herfra. Og hernede ligger Kleopatras strand. Og folk ligger i lager. Som sardiner. Og bliver brune. Der er en invasion af turister på vej der. Turistpirater. Må det være. Thank you.
sidste feriedag var lige til at besøge Gazipasa, og vi skal flyve herfra. Nede af har det et sted. I hvert gadehjørn. Og i hver park. Det er en vandpipecafé, der er siden en gang, som Elisabeth har drukket vandpipe, og det vil sige, drukket te, mens de røg vandpipe de unge. Det er det hyggelige ved Gazipasa. Det er en ganske almindelig by. Ganske almindelige tyrkere. Drønner rundt. Hun har tænkt meget på turister. De ser lidt forbløffet på en, mens hanen galer. Atatürk er fødselsdag i forgårs. De fejrer ham stadigvæk. Jeg tror, det er deres hovedstrøg. Det vrimler simpelthen med og bærer sig lav i den her by. Jeg lyver altså ikke, når jeg siger, at jeg er gået forbi. Tid på det, så man måtte se, at folk har blivet klippet af det der. Fredelig lørdag i Gazipasa. I gamle dage var der paraplyer der, det så lidt mere fest til det. Der ligger Holiday Village. Men nu skal jeg se, om jeg kan tage billeder her gennem bananmarken uden at køre i grøften. Det bliver altså spændende. Kan I se, at appelsinerne sidder på appelsintræerne? Og nu smutter vi os derudad. Nej, sikkert ikke over. Men det er bananplanter der. Og ned er det. Og Nej. Det var sgu meget godt. Hej. Så. Vi klarer den sgu. Så er vi hjemme klokken 12. Hjemme igen i vores hyggelige turistparadis her med god klassisk svømmepil, vi skal lige løbe på. Det er fordi, det er magten. Eftermiddag her i Mahmutlar, der er gang i den. Folk er travlt. Der er flotte planter her. Og røde strøget. Kan man sige. Se på det lyser. Marked igen. Det der Martina, det smager bare godt. I saw a woman there in pantaloons. Og den der producent. Der er stor trøm. Så er det med at finde en rigtig souvenir til mig. Det er sgu ikke så let. Der er meget vildt. Det gør det jo ikke lettere. Tak skal du have. Det koster ikke ret meget. Vi er dansk som fjerde fremmedsprog her. Foran svensk og norsk. Og vi skal have shish kebab. Vi skal have. Og salat. Til at starte med. Karib, som så vanlig. Se lige der. Dejlig nybagt. Nybagte brød, og der har vi sådan en mix-salat til 11 kroner. Det er sgu fint. Og der er i gang i den her lørdag aften. Vi skal tage et billede. Jeg er stadig lige ved Silvias butik her, men der er ikke rigtig nogen karaoke her, der er aften mærkeligt nok. Se lige her, hvor er det flot. Så noget skulle vi have oppe i sommerhuset. Det kunne være rigtig smart. Så ville det lige en dyrehavsbarn.
på ælling og spiritusmøn. Så se lige her. Hvor er det altså flot. Og flotte planter. Og lige om lidt, så er der music herindefra, tror jeg. Det plejer der at være. Der er kommet lys i tårnet her, så man kan se, hvad klokken er slået. By night her i Mahmutlar. Det er altid undret mig, at de har lavet et træ her midt i Fodgængeren. Det er ikke tænkt ordentligt igennem. Der er rødt, så det kan komme nogle regne. Se lige her, og de har helt sikkert alle mulige farmer, hvor det ligger. Vi går lige et lille stykke deroppe. Helt sikkert. Vi skal op og se, hvad der foregår her i Mahmutlar by night. Vi er lige nede på terrassen her til sidst, før det hele lukker og slukker her på Holiday Village og sige farvel til Mahmutlar, Tyrkiet og gensyn, som det hedder, au revoir. Thank you.